forskellige kirtler og sådan noget muskulatur i. Så det kunne da sagtens være. Der er et hulorgan af en eller anden form. Så må man finde et sted, så må man kigge ud, og så gå ind på epitelet for at se, og få en idé om, hvor man er henne. Det her, det er simpelthen lige her. Her. Det ser helt klart ud, som om det er, at det kan ikke være andet end billedet for en pladebetel. Og så har I noget bindevæv, der er forholdsvis selvrigt nedenom. Det kunne passende være en lamina propria. Og så har I nogle muskelceller her, der er så små, at man nok kan sige, at de må næsten være kattemuskelceller. De små muskelceller, de er en ægte kerne, måske til noget per stykke, og den ligger der nogle steder, i hvert fald ret centralt i cellen, så det er glat muskulatur, der er ikke nogen særskilning der, hvor de står for langt. Så noget glat muskulatur, det kunne godt passe med det noget dag, når man skulle lege med brugtæg. Og så kommer jeg ud, og så ligger der faktisk nogle kirtler i noget bindevæv, og det bindevæv kunne man så først til at kalde det superpose. Og det er helt klart kødsceller igen, for den har jeg set mange gange. Der er nogen, der har svært ved at huske forskel på serøs og mukøs. Hvornår kernerne ligger helt presset ud, og den er sådan, ser top ud inde i centralt. Det er der ikke nogen, der har problem med. Det er godt. Så slipper I for at høre den dårlige resultat. Prøv at komme ind her. Okay, hun siger, at overlægningen, jeg tror det er konsulent, der siger, at en køs asinus, der ser det ud som om, det er en muko, der er stukket næsen ned i den, og så trykker kernerne ud. Det er ikke for simpelt. Og altså, husmøller er bedst, hvis de er rigtig dårlige, ikke? Det er nok bedst at kunne finde på sine egne nogle gange. Godt. Det var, så det ser ud som om, der er mange af de her lag, man forventer i tarmsystemet. Altså, der er en lag med filialis, lamina propria, en lamina muscularis mucosa, der var der lige før i hvert fald. Og så var der nogle kirtelceller, som... Ja, det var så ret at sige. Men så er der sådan noget bindevæv, der er utroligt mange kirtler i til submucosa, og så ligger de her muskellag bagefter. Det passer jo meget godt med en afdeling, hvad man forventer i tarmsystemet, og når der er glædet ubrudt pladebeting, så må det næsten være en submucosa. Så kommer I ud til tunica muscularis, og så kan man bruge den til at finde ud af, om man er i hvert fald en del af vi er i. Hvis vi kigger på strukturen her, så kan I se. Man siger, er det tværstempel eller glat? Tværstempel. Det er tværstempel. Du kan også se stikkerne der. Ellers så pænt at se. Du kan også se stikker nu, ikke? Så det er i hvert fald vil man altid være sikker på, at man vil være i den øverste del, eller er der forskelligt fra præparat til præparat? Jeg tror ikke, vi har nogen andre end den øverste tredje. Men det er meget godt at kunne argumentere, og det ikke er helt andre. Man kan jo sige, at jeg har ikke set noget glat muskulatur og forberedelse, så det er helt fint. Så vi er altså enige om, at det er lavhængende passer, så skal der være noget adventitia yderst. Og det ser ud som om, der er noget løs binde herude, og det ser ud som om, det er så plukket ud af omgivelserne, så det er svært at sige, hvor adventitia går til. Det behøver jeg ikke. Så er der en detalje, det var, hvis man er hurtigt færdig, så kommer man til at snakke om, at der ligger nogle ting i submucosa og mellem de to lag i tunica muscularis, som vi ikke har snakket om. Ja? Plexus mesentericus ja. Og plexus submucosus. Præcis. Og plexus submucosus er heldigvis ikke til submucosa, ikke? Og den kan være svær at finde. Specielt det her på vej, der er så mange kirtler, det er svært at finde noget der. Men plexus mesentericus, det skal ligge mellem de to lag, der er i
enkelt muscularis her. Og du finder området, hvor der kan ligge et bindevæv mellem de to lag, muscularis. Og så må man større op. Du kan se, der ligger noget, der ligner noget. Der ikke er muskulatur her. Det ligner faktisk et derved herude. Der er ikke nogen afslutningsgang, der sætter hen. Så det er også sjældent, når vi er oppe i den øverste tredje, på den her så er det helt ligger oppe på vejen. Mindre cirkulær yde lungspil, og masser af nerver lige her igen. Det er der på gangen til, ikke? Lige i krydset her lidt. Lige krydset her. Kæmpe stor lyskerne med en tydelig nukleolus, og så er der ret stort zoma udenom. Det er gang til det, der bliver sådan parasympal. Så er der ikke rigtig mere at sige til den her. Den er der de der utrolig mange til submukoseklitter. Altså indtil nu, fra i mandags og i dag, der er det kun en af lægen, der er rigtig hovedpræparat af. Og støtkirtlerne og tungepreparater. Og jeg vil også sige, mene det her er et spørgsmål. Det er et stort spørgsmål, men jeg vil ikke kun få 20 minutter til at gå med at snakke om det her. Hvis jeg kan gå ikke altid. Jeg vil ikke sige det. Der er nogen. Jeg vil ikke udelukke nogen på det spørgsmål. Jeg synes bare, det hvis man kan, så tager det altså ikke mere end 10 minutter. Spørgsmålet i hvert fald være lidt stort. Ja. Og det vægter vi altså lidt. Altså, hvis nu der er nogen, der har glemt at søge det her til hovedspørgsmål. Nu har altså de spørgsmål. Hvis man kan, så tager det 5-6 minutter, før man gennemgår alt. Altså de overfunktioner. Så det vejer vi lidt af, så hvis det er stort, et lille hovedspørgsmål, så vil det også være et stort bispørgsmål. Og med et stort hovedspørgsmål, så bliver det et lille bispørgsmål. Et lille bispørgsmål, for eksempel der, de der forskellige profiler på tungen. Det er midt på småt bispørgsmål. Det er ikke, når der er oppe i øjet eller nyere eller sådan noget. Så er der så meget snak om hovedspørgsmål, der er spændende, at man kun lige skal over og vende. Lige gå videre.